giver ikke op lige meget, hvor store de er. Det er det altså. Også sjovt med deres farver, ikke? Prøv at se, hvor tæt de ligger op af farverne, ikke? Altså. Så fik hun sgu væltet ham. De der putter, det gør nemlig ondt på os, rigtig ondt. Ja. Men jeg ved ikke, hvor hårdt om han er forsigtig, eller om han ved det, eller... Det tror jeg hele året er ind og vende ind i munden. Ja, hun har været inde og tjekke, om han har tandsten. Ej, hvor er hun bare. Det er utroligt, det der. Og han er forsigtig, kan man se. Ja. Altså, han er ikke... Og tage med de putter, for han er ikke klar over, hvor voldsomt det er. Det burde næsten på internettet. Sådan en lille hund og sådan en lidt større hund. Nej, han ikke lægger sig på en. Det er farligt. Det kan hun ikke tåle. Det er ikke så, jeg skal flytte benene.